Hej, velkommen til det her helt særlige afsnit af 3 Talks. Vi befinder os på The Plant på Amager, hvor vi skal kigge nærmere på det helt nye flagskib fra OnePlus, nemlig OnePlus 6T. Det, I kan se bag mig, det er hands-on-området, hvor man kan få lov til at komme helt tæt på de nye modeller. Og det er det, vi skal til nu. Den prisvindende OnePlus 6 er opgraderet til den seneste OnePlus 6T-version. Her får du lynhurtig fingeraftrykslæser i displayet, som er 6,4 tommer stort, samt hurtig face recognition. Styresystemet er Android 9, som løbende bliver opdateret, og kameraerne, som nu er 16 plus 20 megapixel, klarer nu også flotte billeder i portrætmode, og når der er meget lidt lys med den funktion, som OnePlus kalder Nightscape. OnePlus 6T har også fået et større batteri på 3700 mAh, og ifølge OnePlus selv er OnePlus 6T også vandafvisende. Jeg takker af herfra Amager. Husk, at du kan gense alle vores afsnit af 3 Talks inde på 3.dk. Jeg håber, at vi ses i næste afsnit af 3 Talks.